om diktaturet for ikke at miste deres blodbase i Taurus. Men alt for få kender til USA's interesser i Bahrain. Her huser man den 5. flåde og understøttes aktivt af USA's nære allierede i Saudi-Arabien. Alt for ofte der ser vi det her dobbeltspil og hykleri fra stormagterne, men desværre også for Danmark. I forsvarsministerens nye strategi for en større våbenproduktion i Danmark, der er Saudi-Arabien nævnt som et potentielt vækstpotentiale. Jeg mener ikke, at vi skal eksportere våben til diktaturer. Heller ikke selvom det kunne give nogle hurtige penge. Danmarks fremtid skal ikke være at leve af at være dødens købmand. Menneskerettigheder kan ikke reduceres til geopolitiske brikker i et stort spil, som det desværre alt for ofte sker fra Vestens side. Man tordner mod diktaturer, man ikke kan lide og holder hånden over sine egne diktatorer. Det svigt, det ses alt for tydeligt i Bahrain. Her sidder den danskeren Al-Kawadja fanget, fordi han har kæmpet en demokratisk kamp for frihed og demokrati. Jeg synes, den danske regering og vores allierede i EU og USA, de svigter Al-Kawadja. En dansk statsborger skal ikke sidde fanget i et allieret vestligt land for at have kæmpet for demokrati.